Med den her vaskemaskine fra Whirlpool får du den bedste energiklasse og en slidstærk kulfri motor. Og med det her, så kan du faktisk ikke andet end at blive glad for den her model. Maskinen er blandt de bedste på markedet til at skåne dit tøj og udviklet til at skåne dit tøj mest muligt. Med den særligt udviklede skånetrumle, så er du sikret, at dit mest sensitive tøj får den rette behandling. Og med Supreme Care, så bliver der sat nye standarder for holdbarhed og perfekt omsorg ved at kombinere de mest innovative teknologier. Derudover så får du også Sixth Sense Live, hvor du kan betjene din vaskemaskine med en app i mobiltelefonen. Appen fungerer som en fjernbetjening og gør det muligt at styre og overvåge din maskine når som helst og hvor som helst. I dag der er vi mange, der går op i god timing, og det har den her maskine også. Ved hjælp af timerfunktionen, så kan du forindstille, hvornår programmet skal starte, og den måde indrette vasken efter din dag. Motoren har færre vibrationer, hvilket også betyder, at den er mere støjsvag end en konventionel motor. Og derudover så har den også færre sliddele, hvilket betyder, at den vil have en meget længere levetid. Det kan være svært at dosere vaskemidlet korrekt, og ofte er det noget, de fleste gør på gefylen. Faktisk så er det både vigtigt for miljøet, dit tøj og ikke mindst maskinen, at der bliver doseret korrekt. Derfor har modellen her fået en udstyringshjælp, der hedder doseringshjælp, som registrerer mængden af tøj og derefter anbefaler, hvor meget vaskemiddel den skal have. Du får også en række gode programmer, som f.eks. Biopletter 15, som hjælper med at fjerne forskellige typer pletter, hvis uheldet er ude. Med funktionen varm afslutning slutter programmet af med en varm skyldningsfase, hvilket afslapper fiberne i tøjet, så det vil føles blødere. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.